Du her og stå her foran publikum i Vejle. Ja, men det er helt fantastisk, og som du siger, det er så tæt på at være hjemme som overhovedet muligt for mig. Og det er fantastisk at se det her publikum og være i Danmark. Det har været en kæmpe fornøjelse. Ikke kun for mig, men også for alle. Jeg skal lige sætte ord på det, fordi at det er jo, hvad siger dine holdkammerater til den her modtagelse her? Ja, men de er også overvældet og synes også, det er helt fantastisk. Så kæmpe tak til alle, der har været ude i Danmark, ude på vejen i København herovre. Det er virkelig stort. Tak skal I have.